Velkommen tilbage her til Ren Fup, hvor vi stadigvæk har Anne Dorte Tanderup hos os, og Peter Myggene, de ser glade ud, og nu er vi kommet til aftens tredje offer, som de fleste nok har gættet, hvem er. Jeg ved, at det ikke er dig, der har lukket Poul Hagen ud i noget gris. Du er blevet bedt om det. Det kunne jeg aldrig finde på. Nej, det kunne du ikke, vel? men du synes, at det var i orden? Ja, jeg synes, det var en sjov idé, ikke? Og gerne, som jeg sagde tidligere, være med til at give folk publikum en god oplevelse, ikke? Hvorfor lige Poul? Han ville gerne stille op. Ja, altså, nu har vi jo ikke nogen særlige relationer til Poul, men det var jo en god sags tjeneste, fik han at vide, ikke? Og jeg synes, det var utroligt flot, han stillede op på den måde, uden betingelser og sådan noget, ikke? Altså, at man kan få frem til det. Tror du, det er svært? Ja. Er det svært, sådan muskelsvindsfonden, hvis folk vil have... Altså, I vil have folk til at stille op i gratis. Er det svært at få kendte folk til det? Det må jeg mene om. De ved jeg ikke så meget om. Som rent, så er der... Så... Nej, du behøver heller ikke at sige det, men... Jeg synes, vi skal hilse på Danmarks Poul Hagen. Goddag. Tak. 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 Du må sidde her ved siden af mig. Ja, Poul, det er noget værre noget. Ja. Der er et eller andet her. Nu, vi er jo sådan set begge to i samme fag. Og der er noget i det, vi skal se om et øjeblik med nogle skuespillere eller en person, som ikke kan huske sine replikker. Er det noget, som... Kan du huske nogle specielle eksempler? Fordi det sker altid for os, ikke? Jo, det kan jeg. Ja, især da, ikke? Nå, det ved jeg nu ikke rigtigt. Om der er nogen speciel? Om jeg har været helt ude af flippen? Ja, det behøver ikke at være dig selv. Det kan jo være sådan, at der var nogen andre. Nej, det kan du ikke. Nej, jeg bliver nu for så børn, så står den jo helt stille. Ja, men du kan være, du kommer i tanke om det lidt senere. Er du kampist? Nej, det er jeg ikke. Det er du ikke? Nej. Overhovedet ikke? Nej, ikke. Jamen, det bliver du her. Ikke? Ja, det er lad os se, hvordan. Poul bliver spurgt, om han vil medvirke i en reklamefilm som en del af et velgørenhedsprojekt til fordel for muskelsvindsramte. Reklamefilmen laves vederlagsfrit af reklamebyrået Vibro, Dukkert og Partners, og kunden er KFUM-spejderne, der afholder et stort sommermarked, hvor hele overskuddet går til Muskelsvindsfondet. Poul vil gerne hjælpe, så han takker ja og møder op på flådestationen på Refshalevej i København. Først efter en lang, sej kamp, tager Poul ordene i egen mund og indrømmer, at han er offer for ren fup. Laura, kommer du lige herover? Ja, skal lige have. Vi har ikke tid til det der sminke hele tiden. Det skal man da. Det der er noget af det vigtigste. Nu skal instruktøren og jeg blive enige. Ja. Ja, vi kan lige gøre det, at vi lige tager en skematisk prøve, hvor vi lige fører det igennem. Ja. Vi skal også hjælpe par gange. Synes du ikke også det? Jo. Vi går klar til en skematisk prøve. Ja. Vi skal lige... Vi skal lige have noget sminke på Leila. Det hedder Laura. Ja, lad os nu se. Jeg vil ikke have de sten her. Hvis du ikke er lidt meget ting i tangen, lad os skubbe på. Det er ligesom, om jeg er helt vildt bred her. Hvis du bare skubber det, så er det alle råd, så er det fint. Jeg har mikken lige på mig. Så gør vi klar og prøve. Værsgo, Poul. Ja, det er godt. Altså, jeg har nok også brug for at øve mig lidt. Ja, men stod du bare og øve dig. Det undrer jeg sikkert over, at jeg har slået mit telt op her. Men jeg skal sige jer en ting. Jeg har nemlig ladet mig fortælle, at en helt flok spejdere kommer hertil og holder et kæmpe sommermarked. Laura, der skal du være inde. Værsgo, Laura. Jeg kommer og se vores store sommermarked, som finder sted den 28. til den 27. juli på flådestationen Refshalevej 100 i København. Der bliver masser af underholdning, også til for familien. Hele overskuddet går direkte til Muskelsvindsfonden. Lige præcis. Ja.
Og så står I så der og kigger begge to i kameraet. Ja, ja. Smadret godt. Klar til optagelseapparat. Han kan altså ikke stå herude så langt, til gang vi begynder at sidde. Ja, okay, men så må du stå lidt med ryggen til, Søde. Okay, så Leila også klar. Klar til optagelseapparat. Kører. Scene 1, første. Klap. Og værsgo. Ja, det undrer jeg sikkert, at I har slået mit telt op her. Vi stopper lige, Claus. Du har boomskygge lige ja, i ægget på Poul, ikke? Det er også direkte. Ja, men du må gå ned fra siden. Undskyld, Poul, vi gør det lige en gang, ja, så jeg har en stor teknisk brøler her. Ja, men herregud, I andre skal jo også øve jer. Så gør vi klar igen, og Leila, du er klar? Klar til optagelse? Scene 1, anden. Og værsgo. Stille. Jeg har ladet mig fortælle, at en masse spejder holder en kæmpe sommermarked. Scene 1. Pierre, lap. Jeg kommer og se vores store sommermarked. Scene 1. Femte, lap. Jeg kommer og se vores store sommermarked. Den tager vi lige en gang til. Så vi tager simpelthen kun Leilas replikker. Ja. Okay, klar til optagelse. Jeg hedder altså Laura. Hun hedder Laura. Lige en gang til. Klap. På Refshalevej nummer 100 i København. Det er så virkelig eddersvart. Ja, nu må du lige tage dig lidt sammen, Søde. Det er så svært. Og så dropper vi den her nu. Jeg er ikke vant til at snakke. Normalt skal man jo ikke sige noget. Okay. Kan vi ikke gå hen og sige det lige så stille og roligt til hinanden herhen? Jeg prøver lige for gang, før vi begynder at spille film. Og spille. Ja. Skal vi to? Vi står bare lige så stille, ikke? Okay, hey. Jeg kommer og se vores store sommermarked, hvor 35 sponsorer har indvilget i. Nej, har gjort det muligt. Nå ja, har gjort det muligt at give varer til rene indkøbspriser. Jeg heller husker. Ja, skal I bruge noget? Det er jo altså rigtig priser på den hende. Har du nogle teknikker eller et eller andet, som... Ja, det er 27 og 28. juli. Hvad skal du også med fra 10 til 18? Ja, fra 10 til 18. Hvad er 27? Var jo Revsællevej 100? Nå, ja. Det kan jeg. Ja, det er en rigtig læsereplikker. Jeg kan slet ikke forstå, jeg vil godt sige alt. Jeg kan ikke bare smile og sige, kom. Stop. Jeg kommer og se vores store sommermarked. Klap. Ja, du undrer dig sikkert op. Ja, du undrer dig sikkert op, jeg har slået mig selv lige op her. Leila, du går med på enden af tæppet dernede. Laura. Klap. På flådestationen, Refshalevej 100. Klap. Chikkerligga. Chikkerligga. Klap. Ja. Kom og se vores store sommermarked til lave indkøbspriser. Chikkerligga. Ciao. Hvorfor nu? Det er noget rigtig høns, det her. Kan jeg ikke godt få lov til, at det er svært at koncentrere? Nu må du lige holde dig, ikke? Du må holde dig. Tak for top. Åh, det kan være meget værd, du. Poul ind i teltet. Ja. Hvad lærer du her?
Jeg sidder vel ved at lave filme, pludselig det hele væk. Jeg sidder inde i teltet, så pludselig det væk alle sammen. Nå, hvad for en film? Ja, det er en reklamefilm. Ja, der er alt der i orden her. Ja, jeg ved sgu, kan du ikke? Ja, fuldstændig. Kan du? Jeg sidder inde i feltet, så ser jeg lige et øjeblik. Så har de glemt mig. Nå, nej. Jo, men de her kommer, vi er ikke færdige med at filme. Det er jo militært område her, så... Ja, det ved jeg godt. Åh, oh, så, nu ryger mit manuskript, det må jeg sgu ikke. Ja, men der er tilladelse og hele vold. Det vil jeg jo ikke være bange for. Er der... Jeg har ikke hørt noget om det. Jamen, det kan jeg ikke gøre for. Men, hvor fanden er det? Ja, det lyder lidt underligt. Ellers skulle jeg da have fået besked, hvis der skulle foregå. Ja, det er da klart, men vi har været her over en time nu. Kan du ikke se det? Man bliver helt vanvittig, at komme ud, så er der ikke sjæl. Jeg kan ikke forstå, jeg har ikke hørt noget. Jeg sidder herinde og læser på mit manuskript. Jeg kan godt låne, det er ikke helt almindeligt, det her. Det er sgu ikke. Så vi har nogle pige med, der skal komme i sin replikker. Hun ved det ikke. Hun står og kører rundt i det hele tiden. Hvor? Ja. Men der er jo ikke andre her. Jamen, de må jo komme. De må jo opdage, at jeg ikke er der. Prøv at komme med. Jamen, der er noget med, at den skal sidde herinde i den ene. Prøv at komme med op. Ja, så var den. Og jeg ved, hvor jeg skal gøre det lort. Hvad gør vi her? Ja, film. Fotografen er stået lige ude for det grønne og taget billeder hele tiden, og så pludselig er de væk. Jeg ved ikke, om de har fået på at læse det. Sidder de i... Ja, der er også en herovre. Nu skal du se. Det skulle vi ikke have gjort. Hvad mener du? Den forsvinder ud over. Lad os se. Er der ikke noget, der hænger ned derhenne? Kan du få fat i den? Der, kan du se, der hænger noget ned? Men du skal løbe. Nu kommer de. Jeg har problemer herovre. Jeg er stedet herinde og læser på mit tekst, så kommer I ud, så er I alle sammen væk. Nå, for pokker, det troede jeg, du sagde. I det ikke til, Poul, at vi gik? Nej, der var ingen, der sagde noget. Hvor teltet henne? Jeg sad og holdt på teltet, det gik løs, så kom der en herre med mad. Hvad laver I og sådan noget? Nu skal jeg hjem derop. Okay. Men vil du ikke lige se det, vi har lavet, sådan så vi kan se, hvordan det virker? Vi har en maskine derovre. Ja, vi er ikke færdige. Kan vi få tøflerne her? Vi kan da aldrig være færdige. Hvis du prøver at komme herover, så kan du lige se det, vi har lavet indtil nu. Det lyder rigtig, rigtig, rigtig godt. Det vil jeg skulle se før, jeg tror det. Du står herover, så skal jeg lige vise dig det. Ja. Jeg undrer jer nok over, at jeg har slået mit telt op her. Men det skal jeg sige. Jeg er med i ræk på. Jeg må sige, at jeg ville have lov, hvis jeg havde haft en hat på, så havde jeg taget den af for dig. For at holde den arbejdsgejst stadigvæk mellem alle de ting, var. Hvad siger I? Det, jeg synes, det er utroligt. Hvad tænkte du dengang teltet pludselig fløj, du sad med et tomandstelt i en snor? Ja, hvad tænker man i det hele taget? Hvad jeg tænkte den her, det må da laves om. Laura, hun var jo forfærdelig. Hun var virkelig talentfuld, det må jeg sige. Ja, det... Det vil sige, jeg sådan glæder mig til at møde hende i dag, den dejlige pige, men det kan jeg jo ikke sådan noget. Nej, det er svært. Hun var sgu talentfuld, man røg lige ind. Ja. Lige på den. Det var fantastisk. Men du selv... Og så tæt, hele filmsholdet, det var forfærdeligt. Instruktøren, han troede, han var første mester i Hollywood. Fotografen, han gik så tæt på en, som han troede, han skulle fotografere bussemændene. Det var virkelig... Jeg drømte ikke om, at det var for... Det gjorde du ikke? Overhovedet ikke. Jeg tænkte bare, at det er åndssvagt, det hold. Vi må skifte ud og skære det igen i morgen. Ja. Og du holdt fast i, også da du sad længe inde i teltet der. Ja, men det kom ikke med her. Men jeg sagde, nu går jeg ind og læser på Lauras replikker. Så kan jeg sige dem i stedet for. Ja, for hun havde i den grad brug for. Ja. Hun havde igen i den grad brug for, og du coachede hende jo også. Du stod jo og trænede med hende og gjorde alt. Ja, jeg fik jo også sagt til, at hvem er stor tyk tykkegummi? Det gjorde hun også. Nej, ja, det fik jeg væske til hende. Nu må du ikke tyk tykkegummi, eller hvad?
når der er kamera på. Hvad siger folk dog ikke? Ja. Ja. Ja, ja, ja. Instruktøren, hvad synes du? Kunne det have været dig? Instruerer du sådan? Michael, nu skal det frem. Instruerer du sådan? Ej, jeg vil nok sige, at jeg ville have tøjeteltet. Ja. Du vil, det ville du have gjort. Tøjeteltet, ja. Nej, men der var jo ikke andet at tage det roligt. Ja. Det ved man jo, når man har været ude på den slags. Man skal jo ikke begynde at blive hysterisk, for så men bliver det endnu. Men det er fantastisk, at er der, Paul, at du, fordi jeg tror, en hver anden skuespiller har rejst sig op. Det her, det gider jeg simpelthen ikke. Men det er, at du holder ud og bliver ved og sidder og holder i teltet der. Ja. Jamen altså, det er enestående. Jeg synes, det er en klasse. Det synes jeg. Skal vi ikke? Jeg synes det alle tre. Det synes jeg også. Paul. Hvis du nu en dag alligevel skulle finde på at tage på campingtur, så er her et tomandstelt, som du kan slå op og tage afsted med. Og hvis det for en sikkerheds skyld, har vi taget nogle ekstra pløkker med, så du kan slå det op. Værsgo. Så skulle der aldrig kunne ske noget for dig igen. Den mangler jeg sgu derhjemme til at slå pæl i, når jeg skal slå rejgarn op. Simpelthen. Hvordan har I andre nu? Er I kommet jer over de her frygtelige ting, I har været udsat for, Andorra? Ja, så altså, jeg vil nok sige, at de første dage, der spiste jeg ikke kød bagefter. Det gjorde du ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Altså, jeg var meget sådan, det skal jeg ikke have. Men ja, altså endnu, der har man ligesom glemt det. Var det sjovt for jer at se, hvordan... Kan I huske, hvordan I selv reagerede dengang? Hvordan var det at se på det nu? Var noget af det, I havde glemt? Jamen altså, jeg har fortalt min historie, tror 440 gange. Har du det? Ja, så jeg har ligesom fået den... Jeg har faktisk mødt en psykolog siden, hvor jeg har fortalt om det her, altså, som ikke havde noget med det her at gøre. Det var helt tilfældigt, som sagde. Det er godt at fortælle mange gange, fordi jeg virkelig har svært ved at komme af med den. Mm-hmm. Fordi, jamen, det er virkelig svært at sætte sig ind i, fordi man oplever det jo virkelig. Ja. Og så bagefter får man at vide, jamen, det er bare en vittighed. Men ja. Du har jo siddet med dit hjerte siddende heroppe, dit blod siddende herude i næseporter, og din dunkende hofter. Altså, man har jo siddet med det hele, ikke? Og været fuldstændig, nej, helt ude på Lars Tønskyds marker, så derfor... Der skal jo ligesom, kroppen skal ligesom finde ud af, om det var bare for sjov det her, det er ikke noget, man lige gør sådan her. Mm. Men har I ikke også gået længe og tænkt over det her, har det ikke også siddet? Har I været på vagt? Det har jeg været, egentlig med. Ej, jeg tænkte én gang, det må være rigeligt for mig. Det sker ikke. Nej, jeg har aldrig nogensinde troet, jeg skulle være med, så... Det havde du ikke? Nej, men det kom I, og jeg synes, I klarede det fabelagtigt. Jeg vil gerne sige tak, fordi I ville være med. Tak til Michael og til Peter, tak til Hanne og Anna Dorte, og tak til Jes og til Paul. Vi skal også sige tak til seerne, fordi I gad at se med. Vi kommer tilbage igen på næste lørdag på samme tid. Vi ses. Hvordan det går, når Lis Sørensen, værmand Michael Jarnvi og bokser Johnny Bredahl bliver udsat for ren fup, kan du se i morgen aften 21.15. Nogle andre boksere, der ikke bliver fuppet, men derimod udsat for nogle hårdslående realiteter, er de boksere, der indfinder sig her på TV3 næste fredag. Det er blandt andre Jesper D. Jensen, Søren Søndergaard og Frank Olsen i et direkte boksegala. Det er næste fredag kl. 21.00.